Okay, er vi klar? Jeg er klar, men altså, vi behøver sådan ikke filme over mig, for jeg kan nok ikke lade være med det. Jeg har i hvert fald ikke med jer. Ellers så venter du lige. Så filmer du bare lige på mig først. Okay. Og så viser jeg. Så prøver jeg. Hey, Jorden, vi tager skødt først. Værsgo, sæt i gang. Berliner. Du har 30 sekunder. Ja. Har jeg 30 sekunder? Ja. Ja. For ellers så skal jeg stoppe den igen jo. Du siger, jeg må ikke filme mere end et minut. Hvor skal du? Ja, der var to. Der var den, ja. Yes. Den jo. Kom der. Jo. Okay, det kunne jeg ikke. Det kunne du ikke. Det er der ingen, der kan. Okay, jeg failed. Og det virker. Fast, man. Og det kommer bare helt automatisk, den tunge mand. Så lad være at snakke til mig. Okay, jamen vi snakker ikke til dig. Du prøver bare. Du giver den bare gas med den berliner der. Nu holder han munden lukket. Det er jo en god taktik. Ja, men det tror jeg også, det er. Altså, taktikken er god nok, sådan set. Men jeg kan love dig med, det er svært at holde den tunge ind i munden. Det kan jeg se herovre. Den vil rigtig gerne lige ud og slikke på de læberne. Er du så færdig? Nå, men det kørte meget godt den her gang, synes jeg da. Men lad os nu se. Og er der bare antydning af, at... Og det er ikke engang sådan, at man kan tage de der krummer der med tungen. Nej, det kan man ikke. Man må det ikke. Er det svært? Åh, hvor er det godt. Og det kørte meget godt, det overskyet, synes jeg. Ja. Du må heller ikke sige noget, så kommer du også til det. Ja, så kommer den helt automatisk ud. Jamen, det går meget godt. Jeg synes faktisk, det er ret imponerende, at det er ikke nemt mere nu. Det er ikke nemt, det kan jeg godt se derovre. Det bliver værre og værre, jo mere man får krummer rundt om der, så går det helt galt. Ja. Og det er nemlig rigtig svært, altså desto flere krummer der er om munden, altså desto sværere er det. Men lige nu kører det. Og der skal synkes, inden der må slikkes. Ja, altså nu har han taget det sidste i munden der lige, og selvfølgelig på. Nå, man skal... man skal virkelig tage sig sammen for ikke at få tungen ud. Jamen, det er accepteret. Det er accepteret. Så kom med tungen nu. Kom så med den da. Og ud med tungen. Hold det fast. Hvor er det svært? Det er så svært. Det er helt vildt. Jamen, det er bare lige sådan, tænk. Hold den ind. Nu prøver jeg. Men jeg kan ikke. Det plejer jeg ikke at kunne. Fordi de første forsøg, da jeg prøvede, der tænkte jeg ikke så meget over, at jeg, nu skulle jeg lige huske det, fordi der snakkede jeg, og så tænkte jeg, jamen, det kan jeg godt lige svare på imens. Men det kan man ikke. Hvor er min tunge, når vi gør nu? Ja, ja. Og det... Man skal bare være klam, altså. Det skal bare få lov til at sidde rundt om munden. Nå. Det var bide nummer to. Nå, det er godt. Smager det godt. Men det bliver også lidt klam til sidst. Nej, min tunge vil gerne ud, mand. Nå. Det er sådan, det er irriterende, man så. Hvor er det irriterende? Jeg har slet ikke lyst til den her berliner. Nej, det er så lidt klam til sidst. Hvad koster en berliner? Kim? 13 kroner, så. 13 kroner? Hvis man har 13 kroner, så prøv det. Når man er i nærheden af en bager. Spar. Hvor er det belastende, det er. Men har du ikke gjort det nu? Mm-mm. Jeg har ikke set det i hvert fald. Nej, jeg har holdt den i munden indtil videre. Det er ikke dejligt. Det ser godt ud. Jeg lyste, der kun var en mundfuld tilbage. Hvor er det sat på? Jeg tror, det er første gang, jeg har prøvet det her, uden at slikke mig munden endnu, og det skal jeg heller aldrig mere prøve. Nej. Man nyder det slet ikke lige så meget. Nej. Overhovedet ikke. Det er belastende. Det er meget belastende. Det smager ikke på samme måde. Nej. Man kan ikke lige få lov til at tage det sukker, der sidder. Det føles helt vildt. Ja, som om der sidder 2 kilo sukker rundt om munden. Ja, som om man har det helt om til ørerne, faktisk. Ja, men det gør det ikke. Mm. Det er slet ikke så slemt.
Jeg håber, det lykkes. Du får lov nu. Var ikke længe inden, jeg gør det. Så skal jeg slet med sin tunge, der slikker mund. Må jeg ikke gøre det? Du må gøre det nu. Nej, hvor er det klam. Og så har vi det over det hele. Tak for Berliner, Kim Hansen. Ja, tak for Berliner, Kim.